Binær, kommer ikke forbi her, så fuck og bliv her. Jeg lige her. Er succes at have, eller gør god figur, og stjæle rampelyset, eller vente på sin tur, og være backerbane, der efterhånden sur. Så succesen er one hand som en mellemhånd på tur. Oh, er det for detaljen? Freestyle for sjov, eller for fight night medaljen? Og blive kendt med et mega hit, som du kan malke, eller en spinkel helt i vinkel single om lasagne. Er det for at præstere, at du kan dit rap? Er det for at kompensere for dit handicap? Er det for at slutte fred? Er det for at spille op? Nej, det er faktisk bare fordi, jeg mangler spillejobs. Nu knækker konen, du springer boksen. Boom, nu jagter andre, holder det nu. Nu henter blod, andre har det rent i kroppen.